Det er ham. Han er med. Ja, og hvad så? Så tør jeg ikke. Og så vær fri for det pjat. Vi har ikke tid. Pengene er i den røde kuffert. Hvis ikke vi griber ind nu, så forsvinder pengene til udlandet, og vi ser dem aldrig mere. Har du forstået? Ja, ja. Sig så, kom i gang. Ja. Det er vores sidste kup, og derfor må vi være fornuftige. Vi nøjes med et beskeden kup til nogle få millioner. Et kup, som ikke stiller særlige krav til os. Et kup, som ikke kan gå galt. For 12. gang skal vi dele glæder og sorger med Egon, Kjeld og Benny. Omgående, direktør. Nu håber han at kunne rette det hele op med et slag. Plejer de ikke at læse, hvad de skriver under på? Jeg har det. Jeg har det. Bare roligt. Og bagefter kan I tage fat på... Kjeld. Kjeld, hvor er du? Kjeld! Måske slår det mig ihjel. Ja, det kan I regne trygt med. Glæd dem til at deltage i Olsenbandens flugt over plankeværket.